Rosenjorden, den skal du selvfølgelig bruge til dine roser. Og den kan du bruge både, hvis du skal lave et eksisterende bed, og hvis du skal lave det ved krukker og andre kasser, beplantninger, ved terrassen for eksempel eller sådan noget. Bare husk, at roser kan godt lide at sætte dybe rødder, så et godt, stort, dybt hul, når du skal plante roser. Og så er der også noget med, at roserne de ikke kan lide at være et sted, hvor roser har været i forvejen. Så fjerner du gamle roser, så husk at bytte dem ud med noget rosenjord. I den rosenjord her, der er der lidt spagnum i, der er noget kompost, som vi laver ved Champost, og så er der lidt ler i, som roserne også rigtig godt kan lide. Så har du tænkt dig at plante roser, så er det rosenjorden, du skal bruge.